dagens nyheder. Nu giver Anders Lig bagslag. Klokken er nu 18:30, og vi er i gang med TV7 News. Nu skal det være slut med at køre på skateboard på gangene på skolen. En ny regel forbyder at køre på skateboard i indendørsarealerne på skolen. Reglen er indtil videre vedtaget, og der er ingen intentioner om at ændre det. Efter den velkendte Anders Agedius i sidste uge er blevet leaget, har der været stor interesse for det specielle billede. Men nu giver det specielle billede bagslag, efter flere af Anders' kollegaer er blevet leaget. Et godt eksempel på det er Helle Lundsrud, som også er blevet leaget. Det var alt for denne omgang i TV7 News. Lige om lidt står Arthur klar med vejret, og jeg takker god aften.